Nu har vi set kvartal for kvartal de sidste tre kvartaler, at det går den rigtige vej, og det skal vi blive ved med. Udfordringen er, som vi kan se på grafen, forventningerne er kørt markant op. Det er de over hele verden, det er de også til de danske selskaber. Der findes ikke andre virksomheder i Danmark, der kan få de synergier frem, vi kan. Velkommen tilbage til Regnskabets Time, som er vores program her for Dansk Aktionærforening, hvor vi sætter fokus både på de aktuelle danske regnskaber, også et par udenlandske selskaber, men også makrotendenser, det vil sige de her tendenser i verdensøkonomien, som påvirker vores kurser på aktierne relativt meget, må man sige. Det har vi oplevet den seneste måned til to. Jeg har med mig her i studiet Ole Søberg og Frank Hvid Petersen, og vi har været vores første halvleg igennem, hvor vi har set lidt på de store. Så nu skal vi så tage et kig på de her selskaber, som jo, det er jo nærmest juleaftens tider eller juletider for de private investorer på den måde at forstå, at der kommer, om ikke gaver, så kommer der i hvert fald nyheder hver dag i den her tid, særligt på regnskaberne. Ole Søberg, jeg ved, du beskæftiger dig meget med det. Dig kommer vi lige tilbage med, du har valgt nogle selskaber. Frank, jeg kunne prøve at starte over hos dig. Hvordan er den her tid med alle de her regnskaber for dig? Du er jo normalt meget på det, vi kalder makro, dine store linjer. Følger du med i, hvad der sker på samtlige af de danske selskaber? Overhovedet ikke. Nej? Nej. Altså det, jeg kigger på, det er, jeg ser, at det skimmer lige nogle overskrifter, og ser, siger det et eller andet spændende lidelserne, ja. Og så går jeg videre til dem ude i Asien, dem i USA, dem i Europa, for at se, er der nogle spændende tendenser? Okay. Hvad siger de om mangel på semiconductors? Hvad siger de om forsyningssikkerhed? Er der lige pludselig kommet nogle nye vækstområder op, eller nogle tæder, hvor de siger, hov. Så du kigger på det, ja. I det store billede? Ja. Og det er jo godt at have sådan nogen som dig. Det er også derfor, I er et godt makkerpar at have med. Det gør du jo også, ved jeg, Ole. Du ser også historisk på tingene, men er jo også, det er vel rigtigt forstået, den, der også kigger og tager morgen, han har sagt avis, eller i hvert fald slår computeren op og så følger med fra dag til dag, også i den her tid, ikke? Jo, som, jeg ved ikke, om man skal kalde det gaver, men det er i hvert fald noget, du skal pakke ud. Det er de her informationspakker, der kommer med performanceopdateringer, og på den her tid af året, der er også en ny guidance for de fleste, ikke? Jo. Så jeg synes altid, det er interessant, og generelt set, så er guidance for 2022, den er faktisk fornuftig. Okay. Altså 21, den blev jo lavet på baggrund af et elendigt 2020, så derfor var der meget høje vækstrater og sammenligningstal. Så 22, der er sådan lidt mere tilbage til normal, men det er faktisk bemærkelsesværdigt, at salgsvækst og lønsomhedsniveauerne, dem venter virksomheden bliver holdt oppe. Jeg havde ellers troet, når det hele åbner op igen, at man ville guide lidt ned på omkostningerne, eller øgede omkostninger, der med lavere lønsomhed, fordi folk begynder at tage på messer og flyve rundt igen. Ja. Og den omkostning har ikke været der i lang tid. Og det, at man køber en Zoom-abonnement eller en PC, det er jo ikke ligesom det, der... Nej. Det koster jo stort set det samme som business class billet, sådan en den store pakke til sådan en hjemmekontor, ikke? Jo. Men det vil sige, det er, at du er i virkeligheden på den led blevet positivt overrasket over den guidance, altså de forudsigelser, som selskaberne er kommet med indtil nu. Ja. Indtil at du har taget et par selskaber med, jeg bad dig om lige at kigge på, jeg har skrevet ned i hvad der kommer de næste par dage, den dag vi optager her. Der venter vi den her uge på Ambu, DSV og GenMap blandt andet. Og det kan være, at de er nok kommet, når seerne ser med her. Men lad os se på nogle af dem, der er kommet ud. Den første, der står der, det er jo Danske Bank, som aktuelt i dag jo har været meget i vælten, fordi at formanden har meldt, at han nu stopper, der kommer en ny formand. Hvis vi lader være at gå ind i den diskussion, det er der mange andre, der har gjort. Ole, hvordan ser du på regnskabet for Dansk Bank? Altså bare som det er sagt, vi optager den 8. februar, det er tirsdag, ja. Og Ambu kom faktisk med resultat i morges. Ja. Danske Bank, Carlsberg og Novo kom i sidste uge. Ja. Det gjorde nok Meta selvfølgelig også. Danske Bank, det er jo lige ud sejling. Ja. Der er revenues eller omsætningen, den forventes stort set uforandret i år, en lille smule opad, og så er omkostningerne, de bliver lidt højere, end hvad analytikerne ser frem til, men ret beset, så er det jo en super billig aktie. Ja. Det er jo ikke nogen vækstaktie på nogen måde, så Danske Bank, ved mindre man laver helt om i den finansielle industri, så Danske Bank 2035, den ligner nok nogenlunde, hvad den er i dag. Mm. Altså en årlig omsætning på en 40-45 milliarder, kroner, og så et resultat før skat på 15-20 milliarder. Men omkostningsprocenten? Det er milliarder, det hele selvfølgelig. Omkostningsprocenten, de taler meget om omkostningsprocenten. Det er for dyrt at drive Danske Bank. Tror du på, at de kan få den ned på niveau med de andre? Ja, det er jo lykkedes for de andre, så hvorfor skulle det ikke lykkes i Danske Bank? Er du positiv over, at der kommer en ny bankkyndig bestyrelsesformand? Ja.
Ja. Altså, jeg kender ikke personen. Men... jeg kender heller ikke Carsten Dybved. Undskyld. Men et eller andet sted, så virker den nye formand virker som en meget bankkyndig person. Han har været et Commerz og UBS. Ja. Hvordan rejsen for Danske Bank ser ud, om de skal beholde de aktiver, de har i dag, det må tiden vise. Der er jo en del historier ude i markedet, må så må sige, ja. Omkring en omlægning eller en rekalibrering af, hvordan Danske Bank er skruet sammen. Hvad er de mest værdiskabende enheder, og hvor bliver der ikke skabt så meget værdi? Mm. Og så eventuelt skille af med dem, eller bygge dem op til noget større? Der venter en spændende tid, uden tvivl for Danske Bank. Hvis vi lige tog dig på, Frank, i forhold til banken generelt. Altså, hvis jeg så siger til dig, bør jeg flytte flere aktier over i banksektoren? Hvad siger du så? Er det et sted at gå hen med sine penge i øjeblikket? Det kan man godt, men de er allerede kørt godt. Så vil jeg sige, det var rigtig fornuftigt for et stykke tid siden, og nu er en del af dem både i Danmark, men også i Europa og USA kørt pænt op. Så det ser, jeg synes, det ser sådan gennemsnitligt ud. Det kan være det generelle indtryk, men det er jo så det, der kan tale for, muligvis, at Danske Bank, fordi den har ligget ret flat ret længe, kan gøre noget godt, men det er der ikke nogen, der ved. Det er jo derfor, vi også kan stå her og tale så længe. Carlsberg, lad os gå videre til den. Den har du med også. Carlsberg, de to performance sidste år, det var nogenlunde, som man havde regnet med. Og så, de havde det her system siden Chase von der Hart trådte til, der hed Sail 22. Nu har de så skiftet ud til Sail 27, og så er det egentlig acceleration, og så stadig god lønsomhed. Så de regner med at vokse 3-5% om året i den kommende periode, og så skal driftsindtjeningen vokse lidt hurtigere. Mm. Og det er faktisk en meget god ingrediens eller cocktail til at lave en virksomhed, som kan skabe et fornuftigt afkast. Mm. Det bliver jo aldrig en, der outperformer signifikant. Men Carlsberg kan være sådan et godt bundtræk i ens portefølje. Ja. Og igen, Frank, bryggerisektoren som et alternativ til det, vi også omtalte i forrige program, nemlig vækstaktierne. Altså, det her det er et mere solidt forbrugsaktie. Er det et godt sted at gå hen? Ja, og så er det jo sjovt ved de to første selskaber her, Danske Bank og Carlsberg, det er jo to forskellige, vildt forskellige value-aktier. Mm. Altså, hvis vi ser, at nogle af de modeller, som vi snakker om i første halvleg, at de virkelig har ret, og vi får en væsentlig vækstopbremsning, jamen så vil Carlsberg gøre det rigtig godt, relativt til markedet. Danske Bank vil ikke gøre det godt. Okay. Og omvendt, hvis der stadigvæk bliver den, altså renterne opad, jamen så er det noget, som bankaktier de elsker, og de vil gøre det rigtig godt. Og så vil Carlsberg stå lidt mere, have en lille smule mere modvind fra makrodelen. Så kan det godt være, at selve virksomheden er godt drevet, så kan kursen stige rundt af det. Så at have sådan en blanding af de ting, og i hvert fald begynder selv at kigge over i noget, der er lidt mere defensivt. Fordi det vi også ser, i hvert fald det jeg ser fra regnskaberne omkring i verden, og også det vi ser på det amerikanske, det er, at der begynder at komme pres på lønsomheden. Ja. Fordi jobmarkederne er stramme, det er sværere, der er lønpres på, og det begynder de amerikanske virksomheder også at snakke om. Og nogle af dem, der er gode til at hæve deres priser, og ligesom at vælte det over i deres produkter, det er nogle af dem inden for føde og drikkevarer. Ja. Og så det næste selskab, det er jo en af danskernes darling, som man vil, og vi har også været behandlet den meget, nemlig Nordisk, Ole, et selskab, jeg ved, du følger meget også. Hvad, prøv at sætte på over på deres årsregnskab. Fantastisk god vækst, og det her nye vægttabsprodukt, det buller der ud af, hvis det ikke var fordi, at de nu har lidt problemer med leverancen af de her sprøjtesystemer. Det er ikke dem selv, der laver det, så de er nødt til at købe andre, og der har så været et leveranceproblem. Og det gik markedet meget op i. Det er en forfærdelig nyhed, men altså Novo selv siger, det er overstået om cirka 4,5 måneder, og så ved indgang til et halvt år. Så langsigtet, så er det måske mere en købsmulighed. Men når vi har talt det her med stigende renter og vurdering, så er Novo, den handler om en PE på 25 eller lidt mere, ikke? Så den er selvfølgelig følsom over for rentestigninger. Ja. Men omvendt, så har den altid været dyrt vurderet. Ja. Og for dem, som har et abonnement på børsen, digital versionen, så kan man hver dag rulle ned i bunden på sin iPad, og så ligger de 25 år gamle aviser dernede. Mm. Og det tjekkede bare her forleden af. Der havde Novo en PE på 28, og det har jo ikke gjort den til nogen dårlig investering de sidste 25 år. Det kan man ikke jo sige. Men den lå dog for et par år siden, da vi to lærte hinanden at kende, der lå den sådan ret flat med 300, 350, 400 sikkert, ikke? Og du havde så den her artikel her for halvandet år siden, hvor du siger, at vi skal have Novo til i kurs 800. Og rent faktisk, der bevægede den sig jo så fra 400 næsten til de 800, stort set 700. Ja, 700, ja, det var tæt på. Tæt på, at du kom i mål. Det skal nok.
derind. Men ja, og det er jo spørgsmålet. Altså, nu er vi nede i en kurs 600 plus eller sådan noget. Hvor er Novo på vej hen for det næste år, tror du? Jeg tror, at altså, nu bliver første halvår, det bliver påvirket af, at Wegovy, det her vægttabsprodukt, kører lidt i sidelæns. Men der er faktisk god momentum i de andre ting. Og jeg var faktisk positivt overrasket over, at selskabet øgede deres guidance, således de indværende år vinder 11-14% vækst, både i omsætning og indtjening. Så, og det var mere end omverdenen havde kun ventet 10%. De burde egentlig være afsted på det her, men på grund af markedsuro, så er jeg ikke rigtig fuldt med. Så jeg tager det stille og roligt med virksomheden. Ja. Og skal danskere også gøre det, hvis vi ser det over fra makrodoktoren, om man så må sige, altså i forhold til, hvad der sker i verdensøkonomien, er Novo resistent? Kan Novo stå imod de kriser, der måtte komme på verdensøkonomien? Jeg synes ikke, jeg har noget begavet at sige omkring Novo Nordisk. Det er simpelthen, hvor god er det til at innovere og finde på nye mediciner. Yes. Det er der betydning. Og så i perioder kommer makrobilledet ind. Hvis renterne er lave, så får den ekstra drøn. Mm. Og hvis renterne så skal bevæge sig opad, så er der noget modvind til den. Så farma generelt, altså i den men type... Altså, men kommer der selvfølgelig en lavkonjunktur, en væsentlig vækstopbremsning i år, hvor renterne begynder at falde igen, så er Carlsberg og Novo, det er jo nogle af dem, som der, man vil sige, okay, de er stabile i indtjeningen. A.P. Møller, det er jo en af dem, som man virkelig vil kigge på og tænke, okay, de er meget konjunkturfølsomme, ikke? Danske Bank det samme, ikke? Okay, godt. Så har vi et par udenlandske med, og men vi kunne måske starte der med Finnernes Novo Nordisk, eller så. Ja, det var det jo engang. Ja, nok, ja. Englands stolthed. Ja. Nokia har du taget med. Vi har bedt om, at de har taget et par udenlandske, for vi lige kunne kigge ud i verden også. Ja, vi har talt om den tidligere, og Nokia er et selskab, som vokser 3-5% om året. Primært drevet af udrulningen af 5G-tjenester, som vi almindelige mennesker kan bruge, men i stigende omfang private netværk, som bruger 5G. Mm. Således at virksomheder og offentlige organisationer, som vil være netværks uden for netværket af sikkerhedsårsager eller driftssikkerhed eller driftsstabilitet i hele taget, kan vælge at have sit eget 5G-netværk. Mm. Og det er jo ret smart. Så det, der hedder Enterprise Solutions, det er de fuld gang med at rulle ud. Ja. Og dem har du jo, jeg ved netop, vi har set på Nokia før, det er vel ikke en aktie, som har den store bevågenhed for danskerne længere, spørger jeg dig. Altså, er det ikke en aktie, der har den sovet i nogle år, og hvor er den på vej hen? Altså, hvis du kigger de sidste 20 år, så er det fuldstændig snorksovet timen. Ja. Altså, det var verdens største mobiltelefonselskab for lidt over 10 år siden. Men hvorfor har du så taget den med her? Fordi det er ikke mere. Nu er det et infrastrukturselskab til mobilkommunikation. Okay. Og der er de faktisk sammen med Ericsson, hvor hvis du vil lave dit eget netværk, og du hedder Telenor eller TDC, eller en stor virksomhed, det kunne være AP Møller, der har lyst til, at alle bådene kører på deres eget net. Hvor skal du ringe hen? Kan du ringe til de to? Men er den med her på regnskabssæsonen, er det så fordi, den har lavet et tilfredsstillende årsregnskab, eller fordi vi som private kan kigge den vej, måske for at sikre os lidt? De kom faktisk, det der er grund til, at jeg tog den med, det er, at de kom med en performance, der var bedre end ventet sidste år. De tjente faktisk rigtig mange flere penge, end der var ventet. Omsætningen er jo ikke noget, der stiger, men Pekka, som er den nye CEO for lidt over et år siden, han er ved at lave det hele om, og han har gjort det før, så der burde være stor tillid til ham. Ja. Sjov er, at aktiekursen så er faldet. Mm. Selvom de går ud og siger, at på lang sigt, så er han den her forandringsrejse, som Pekka har gennemført, den er faktisk, det kommer til at give højere lønsomhed, end de tidligere har troet. Okay. Og alligevel så falder aktien. Interessant. Det er jo sjovt, ikke? Lad os lade den stå, og så kan vi tage den frem næste gang, vi mødes, og så slutte af på en af dem, der i hvert fald har fået meget opmærksomhed den seneste uges tid. Nemlig Meta-platform, som jo er Facebook blandt andet, ikke? Og det er jo en af dem, der virkelig, den fik vel et skrald på, hvad, 30%? Den blev 26 på dagen, ikke? Og så den faldet yderligere 10 efterfølgende, eller noget den stil. Jeg ved ikke, hvad den ligger. Har du fulgt med i den saga? Ja, fordi nu skriver jeg nogle tech-klummer for Dagbladet Politikken, så jeg har fulgt lidt med i nogle af de her tech-selskaber. Og bare sige, at de blev ramt på ikke bare et område, men flere områder. Og en af de ting, der sker nu, som jeg har skrevet om tidligere, det er faktisk, at nu ser vi, og det synes jeg er interessant, at de store tech-selskaber, de begynder at bulle sammen på de samme markeder og konkurrere med hinanden. Okay. Og det er derfor, at der er nogle af dem, som nok vil blive succesfulde om 10 år og stadigvæk have en flot aktiekurs og give god afkast, men at de alle sammen kan blive vinder. Det synes jeg begynder at blive mere tvivlsomt, fordi de kommer ind på de
de samme områder der. Og de har haft nogle fantastiske år, skal vi så også sige. Ja, altså danskerne er jo kommet mere i de udenlandske aktier, de ser meget mere i de seneste par år, men også med held, hvis man har taget de store. Men der var virkelig et spark over skinneben til Meta. Ja. Du har taget den med også i sin tid, ved samme grund. Altså det. Jeg synes, den er et i hvert fald det, der går mindre godt i den her regnskabssæson, så er det et fantastisk godt eksempel. Der er jo ikke noget hemmeligt i, at nettotilgang af nye Facebook-brugere og WhatsApp og de her, det er jo faldet. Fordi der allerede i dag er der 3,6 milliarder mennesker, der har en Facebook-account. Så vi mangler også. Der er vi jo stadig 7 milliarder, men der er rigtig mange, der ikke har internetadgang. Så hovedparten af potentielle kunder, de er egentlig høstet. Ja. Så tager du de, for eksempel selv, hvor meget har de i gennemsnitsomsætning på en Facebook-bruger? Det har også været stabilt de sidste mange år. Så nu ligger de her to sammen. Færre nye kunder netto, og så den samme reklameomsætning per kunde. Så har du et selskab med lavere vækst. Det skal du så putt sammen med, at det her grund til, at de skifter navn, de vil bruge 10 milliarder kroner på at udvikle forskellige meta-platforme, hvor vi har digitale universer. Dollars. 10 milliarder dollar, ja. Og den hedder den nedefra, så har du kombinationen af faldende omsætningsvækst, muligvis stagnerende. Den falder faktisk første kvartal i forhold til fjerde kvartal, i det følge deres guidance. Og omkostningen stiger. Det er altså en rigtig, rigtig dårlig cocktail. Ja. Så selvom den er faldet, og nu har den en PE på 20 eller sådan noget, tror jeg det er, ikke? Så er den jo ikke billig. Fordi den der ed, den kan gå meget længere ned. Men så lige her til sidst, så lad os lige konkludere, hvis du også, og det gør du, Frank, følger med i tech-selskaberne. Betyder det, at den interesse, vi har set fra danskerne i fangeaktierne, de store tech-selskaber osv., betyder det, at vi skal til vitterligt at trække følehornene lidt til os igen, kom over i nogle andre aktive klasser, fordi de er kommet for højt op, de er risikofyldte? Alt andet lige, er det vi skal tænke over? Altså, hvis vi ser bort fra det helt kortsigtet, jeg har ingen anelse om, de skal op eller ned her de næste måned eller næste 6 måneder, men kigger 10 år frem, ja, så er det min vurdering, at de kan ikke alle sammen blive så succesfulde og vokse så voldsomt, som der er presset ind. Nej. Og derfor så skal man kigge, og det er også det, de vægter sindssygt meget de forskellige indeks, også de mange af de passive instrumenter, vi bruger i dag, ETF'er. Det skal man kigge på, ja. Hvor meget ligger med. Man skal faktisk også tænke over de indeks, man ligger i, hvad er de, hvor de er rettet. Præcis. I det forrige eller i seneste program, vi havde omkring makro, altså de store tendenser, der talte vi om, at indeks i andre regioner, Asien tror jeg, I blandt andet nævnte, var kunne være interessant at kigge derhen, fordi der var nogle flere bedre vækstpotentialer. Ole Søberg, her til sidst, altså overordnet en tilfredshed med regnskaberne for de danske selskaber, som generelt har gjort det godt. Hvad forventer du dig af de næste par uger, altså i resten af sæsonen? Regnskaberne kommer til at gå fint, men så bliver det et usikkert år, vi kigger ind i, eller hvad? Ja, nej, så det bliver. Nu er hovedparten af regnskabet kommet, så nu bliver det sådan mere af det samme. Okay. Så kan der være lidt variationer fra selskab til selskab. Det, som bliver interessant, det er, og det ved vi jo intet om, men det i forhold til første halvleg, omkring inflationsstigninger, hvordan det påvirker selskabernes evne til dels at prise over for kunderne højere, plus hvordan deres inputomkostninger er. Lønomkostninger, hvis de stiger mere end hvad der regnes med, så er det sådan lidt mere stikket. Det kommer du ikke lige af med på kort bane. Så der er jo ikke nogen selskaber, der har sagt noget særligt om det på nuværende tidspunkt. Men det vil jeg sidde og holde øje med, når første kvartalsrapporterne kommer ud, om der er noget nyt på den front. Og det er vel det, vi fra vores tidligere programmer også taler om. Danish Dynamite er et rigtig dygtig ledelse. Det er nu, der skal være rigtig, rigtig dygtig ledelse, fordi nu kommer vi ind i en tid, som bliver udfordrende for rigtig mange selskaber. Ja. Så tusind tak til både dig, Ole Søberg, dig, Frank Hvide Pedersen, fordi at I kom forbi, og til jer derude, tak fordi I kiggede med her i Regnskabets Time. Vi kommer tilbage med flere udsendelser af samme slags, og jeg har fået lovning på, at de her også besøger mig her igen i studiet om et par måneder, så vi kan holde dem op på, hvad de har sagt. Tusind tak endnu en gang, fordi I kiggede med. Gå ind på YouTube og abonner på vores kanal her, og så får I en advarsel. Nej, det gør I ikke. I får en bemærkning, når vi laver vores udsendelser. Og derudover også, hvis I ikke skulle være medlem af Dansk Aktionærforening, kom ind på shareholders.dk, vores hjemmeside. Bliv medlem. Den her måned i februar, der koster det stadig 5,95, og I får 9 magasiner om året. I får masser af fordele. Om en måneds tid, der stiger prisen til 6,95. Så måske var det nu, I lige skulle skynde jer ind og blive medlemmer. Så tak for nu, og på gensyn.